Ja, i dag har jeg tænkt mig at gå den lille tur. Den er 17 kilometer, og den starter fra torvet inde i Tønder til Soldaterskov med alle de her gamle, eller hvor tyskerne havde deres hangarer til de her luftskibe, Zeppeliner, og så selvfølgelig, der findes ikke ret meget derude mere. Det blev smadret af englænderne. Det står der i hvert fald på skiltene. Så derfra så videre til Abild, som vi lige runder i hjørne af, og så ud til Gallehus, hvor vi finder stenene, der markerer, hvor guldhornene blev fundet i sin tid. Og så ellers tilbage til Tønder. Hjem og have noget kaffe. Så jeg håber, det bliver en hyggelig tur at følge med på.